I dag er det præcis fem år siden, at jeg satte stikket i på meremobil.dk første gang. Det var med bæverne fingre, vi skrev de første artikler på tastaturet, der kom ud til jer læsere, for der var ingen besøg på hjemmesiden, ingen kendte os, og der var selvfølgelig heller ikke nogen annoncører. Og i den sammenhæng er det rimelig svært at udbetale løn. Heldigvis der er det gået rimelig godt siden, og vi har da haft stødt stigende besøgskurve, og heldigvis der tjener vi penge, så vi kan udbetale løn hver eneste måned. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Og det er takket være dig, som læser med på vores artikler, dig, der deler dem, og dig, der på en eller anden måde anbefaler os til andre, uden jeg kunne det ikke lade sig gøre. Og det kunne selvfølgelig heller ikke lade sig gøre uden forskellige former for samarbejdspartnere og annoncører, så vil jeg vil også gerne sige rigtig, rigtig mange tak, fordi at I har støttet op omkring os de første fem år.